en lille hyggelig snak med en mand fra Skive. Jeg opdagede ham ved, at han kom kørende ned af sidespor. Og så kom ræven drønende hen over vejen, og så lige kort efter kom der to rådyr drønende hen over vejen. Og jeg troede, det var sådan en ung mand, der var ude og cykle sådan en mountainbike. Men det var det så ikke. Det var en ældre herre, 65 år fra Skive, derude og skulle finde ud af at lave et orienteringsløb, som de havde fået lov til af Miljøministeriet, og hvem ved jeg ikke. Så det var han ude og kigge på, og så fortalte han ellers om svampe, og viste sig at være utrolig meget interesseret i naturen og beskyttelsen, og var også glad for, at vi har fået ulvene, fordi som han sagde, det beriger hele naturen, de er vigtige for os alle sammen. Og så pegede han et sted ud, han havde fået via en skovløber, der måske lå ulveafføring. Så, men det er jo nu nok mere grævling, var de blevet enige om. Men hvis jeg kan finde det, så kan jeg jo lige prøve at gå om og se det. Og det er vist Drossøgård, det her, jeg er nået frem til langt om længe. Jeg har med at gå ind og sige veje og ting og sager, og skal lige kigge. Og så det går ikke så hurtigt. Planen, jeg vil være helt ude ved hende, men det når ikke i dag. Men igen en god oplevelse med en tilfældig, der er på tur i skoven. Så det er jo godt nok.